Hej og velkommen til andet afsnit her i den her mindre eksistens- og moralfilosofiske forelæsningsrække. I dag skal vi kigge på, tænker jeg selv, et godt sted at starte med Jean-Paul Sartre. Dansk i Sartre. Det hele er fint, vi ved, hvad vi snakker om. Og det er det lille værk, vi skal have med at gøre. Det hedder eksistentialisme. Er humanisme, og det er oprindeligt en forelæsning, eller sådan et offentligt forsvar for, hvad eksistentialisme er ifølge Sartre. Der er en del af de ting, der kommer til udtryk her, som kan man vist roligt sige, overhovedet ikke bliver udfoldet tilstrækkeligt, så der er nogle af de ting, hvis man læser det, har man måske ligesom en meget intuitiv forståelse af om frihed og ansvar og angst og sådan nogle ting. Men når man går lidt nærmere ind i en filosofisk sådan arbejde med det, så vil man se, at der er enormt mange komplekser i at faktisk forstå både, hvad kan man sige, ja, selve enhederne eller elementerne i sig selv, men også at forstå, hvad Sartre egentlig prøver at sige med det. Så nogle af de ting har vi ikke tid til i de her korte sådan videoer at komme ind på, så det er noget, vi vender tilbage til, når vi gennemgår nogle af hans andre værker senere. Så jeg skal prøve sådan at begrænse mig, ikke at rode mig ud i noget, der bliver for komplekst. Men i hvert fald, så er Sartre født i 1905 og døde i 1980. Han er franskmand og tilhører som den franske eksistentialisme. Og ideen med det her foredrag fra 1946, det er ligesom at imødekomme nogle af de kritikker, der har været af eksistentialismen, særligt fra marxister i samtiden. Ja, og så et spørgsmål ligesom om, er det en pessimistisk sådan tilgang til livet, eller er der faktisk en enorm optimisme i at beskrive mennesket sådan her? Ja, så det er sådan omdrejningspunktet, kan man sige. Ja, lad os hoppe ud i det, tænker jeg. Så den sådan, ja, for Sartre, jo, vi kan lige sige, i forhold til eksistentialisme, sådan er det til hvis der er nogen, som ikke er så kendte i filosofi, så kan spørgsmålet hurtigt vise sig, ligesom, at eksistentialisme, er det en skole? Er det nogen, der har aftalt? Ligesom, er det en specifik bevægelse? Og det er en længere diskussion, men eksistentialisme er ikke en sådan fasttømret skole. Så der er nogen, som i eftertiden i forskellige omfang er tænkt som eksistentialister, som ikke selv har ville kendes ved det. Et godt eksempel er Camus. Heidegger kan man også sige har nogle ret tydelige sådan eksistentialistiske elementer i sig, men han mente projektet handler om noget andet. Så altså det er en længere diskussion, og det kommer vi heller ikke meget længere ind på lige her. Så vi kan sige, at eksistentialisme ligesom er en bevægelse, at der er nogle tanker, der ligesom går igen i forhold til, hvordan det er at være menneske i forhold til ansvar og frihed og nogle af de her ting. Så, men det kan være igennem forelæsningsrækken her, at den her fornemmelse for, hvad eksistentialisme er, bliver mere tydelig. Men ja, så vi har den her mindre forelæsning, og for Sartre så er omdrejningspunktet i eksistentialismen ligesom, det er det her frihedsbegreb, som går igen, kan man sige. Og der er mange måder åbne for det, og der er rigtig mange kan man sige, sådan konsekvenser af den her tanke. Ja, det er lige en fodnote til det, at Sartre kaldte sig selv eksistentialist og stod ligesom ved det. Ja. Så, i selve foredraget her, så den grundlæggende tanke, han sådan starter med, det er det slogan, han sådan, senere er blevet kendt for, som lyder, at eksistens går forud for essens. Og det er sådan hans måde at sådan beskrive menneskets frihed, eller i hvert fald sådan åbne for tanken. Så i kontrast til mennesket, så giver han et eksempel med en papirkniv. Og papirkniven, ved papirkniven, der går essensen forud for eksistensen. Så det vil sige, først er den determineret i et eller andet omfang.
den er udtænkt, både i sin form, men også i den sådan gøren. Hvad er det, den skal gøre i sin eksistens? Og papirkniven skal åbne breve for os. Modsat så har mennesket ikke nogen, hvad kan man sige, vi er ikke determineret til noget specifikt, vi er ikke udtænkt, før vi er sat i verden. Så først og fremmest, så eksisterer vi, og så efter det, så må vi selv ligesom sætte nogle værdier i livet, kan man sige. Så forskellen på papirkniven er, at den er ikke fri, den er ikke i stand til at tage valg og sådan nogle ting, men der er vi som mennesker. Og det er noget af det, der er fuldstændig fundamentalt i at beskrive menneskets eksistens, at vi i en eller anden grad er fri. Og det er så det her frihedsaspekt, er så en af de ting, man kan diskutere i lang tid, og der er ret mange dybder af, ligesom, hvordan man skal forstå det. Og bare for at holde det lidt sådan konkret her, så er Sartres frihedsforståelse ikke så radikal, at jeg kan gøre lige hvad jeg vil, når som helst. Jeg kan ikke sidde på månen lige om lidt, hvis jeg har lyst. Men jeg kan måske på en eller anden måde forholde mig til, hvordan verdens åbenhed, det vil sige møde med andre mennesker og de ting, der er foran mig, og temperatur, alt der sådan spiller ind i verdens åbenhed. Hvordan jeg kan forholde mig til de ting, og måske tage mig en uddannelse i en eller anden form for, altså whatever, inde på NASA på en eller anden måde, blive astronaut, ikke? Og så komme til månen på den måde. Så det er en måde, hvorpå jeg ligesom kan dirigere nogle ting. Men det er ikke en radikal frihed. Jeg kan ikke bare sige, at jeg vil have en indgjørning, så står der en indgjørning i min stue. Så det er sådan helt kort fortalt. Ja, og med den her frihed som mennesker, at vi ligesom kan, at vi er i stand til at kunne gøre noget andet, end det vi allerede er i gang med. Og det vil så som sagt sige, at der er ikke uendeligt muligheder. Men ud fra den verden og med de mennesker, vi er sat med og sådan nogle ting, så er der nogle forskellige muligheder, der viser sig for os. Og det kan man sige, det er ligesom deri, at Sartre sådan frihed ligger. At ja, der er virkelig mange dybde i det, fordi det ene aspekt i det her frihedsbegreb er ligesom, hvad jeg kan gøre i agerende og sådan nogle ting. Men man kan også snakke om det dybere, som han uddyber i senere værk, der hedder Væren og Intet, som vi også kommer nærmere ind på, at friheden også ligger i, at der opstår en mulighed i mig for, jeg kan hoppe ud af vinduet, jeg kan tage en bog på hovedet, alle sådan nogle ting. At det ligesom er et fuldstændig fundamentalt aspekt i at være menneske, at muligheden for noget andet viser sig konstant. Og med den her frihed, så opstår der noget angst, når jeg indser, jeg kan hoppe ud af vinduet. Der er ikke noget, der stopper mig faktisk. Jeg kan åbne vinduet og hoppe ud. Det medfører noget angst. Så det kan være enormt skræmmende. Og det her angstbegreb, det tror jeg, vi gemmer til gennemgangen af Væren og Intet. Fordi der er også mange interessante aspekter i det. Og angsten er noget, der går igen, også ved Kierkegaard og faktisk også ved Nietzsche. Så det er noget, vi også vender tilbage til i nogle af de andre, ved nogle af de andre filosofer her. Men i hvert fald så har vi som mennesker, fordi at der ikke er nogen udtænkt plan, siger Sartre. Der er ikke nogen udtænkt plan med hvad vi skal gøre. Der er ikke nogen opskrift, der er ikke noget, vi kan læne os op af. Så den her ansvarlighed gør, at vi må selv finde ud af det. Vi må selv sætte nogle værdier. Og det medfører en angst. Ja, der er nogle aspekter af det her jo. Vi kan sådan hele religionskritikken i det er jo, at det er en enorm sådan, kan man sige, i forhold til mange sådan klassiske forståelser af religion, særligt af sådan de abrahamske religioner, så er det en enorm kritik af den her forståelse med, at der på en eller anden måde er det, man kalder telos, eller en eller anden retning, til os af græsk, ligesom et formål eller et mål, man sådan kan ting stræber hen imod. Og det peger Sartre på her, det er der ikke. Der er ikke noget, vi sådan, ja, der, kort sagt, der er ikke nogen opskrift, og den her frihed medfører altså en angst for os som mennesker i forskellige lag og på forskellige måder. Så der er sådan det religionskritiske i det, at Sartre viser her en meget tydelig sådan ateisme. Og
Ja, og man kan forklare det som sådan et eksistentielt grundvilkår, at vi er fri. Så han formulerer det på sådan en måde, at vi det sted er dømt til friheden. Og det kan godt lyde en smule sådan teistisk, at der er en Gud, der har dømt os til noget. Men det han mener med dommen her, det er ligesom, at jeg er sat i eksistensen, og jeg har ikke selv, hvad kan man sige, sørget for det. Jeg har ikke selv valgt det. Pludselig så er jeg bare sat i en verden. Det som Heidegger tidligere, det kommer vi til, men Sartre har læst meget Heidegger. Og Heidegger har det her begreb, at vi kaster ind i verden. Pludselig er vi bare i en verden, der allerede er i gang. Så delvist inspireret herfra, så har Sartre den her idé om, at vi er dømt til frihed. At vi er sat i en verden, der er i gang, og så lige pludselig så er vi nødt til at i en eller anden grad tage et ansvar for de ting, vi laver. Det her ansvarselement kan også diskuteres i rigtig mange forskellige lag, så det lader vi mere eller mindre ligge lige for nu. Ja, så i forhold til det ateistiske her, så siger Sartre, det synes jeg er meget interessant faktisk, at det, ja, det kan man også diskutere i lang tid. Men han peger på i det her foredrag, at eksistentialisten er en, som ligesom indser, at der ikke er en Gud, der er ligesom ikke nogen opskrift, jeg er fri til at gøre hvad end. Men at der ligesom er et ønske, sådan, at det kunne da være super fedt, hvis der var en Gud. At det kunne da være rart nogle gange, at man bare lige kunne tage telefonen og ringe og spørge, skal jeg gå fra min kone eller ej, eller skal jeg sige op fra mit arbejde eller ej. Alle de her ting, som opstår sig, som opstår i kraft af det her angst, hvad kan man sige, angsten som eksistentielt grundvilkår. At man kan have et job, man er glad for, og lige pludselig tænker man, ej, jeg kunne også finde på noget andet, jeg kan rejse til den anden side af jorden. Og når man står i de her ængstlige sådan, situationer, så kunne det da være fedt nogle gange, medgiver Sartre, at man ligesom kunne kontakte en Gud og få et konkret svar og sige, det her, det er en god løsning. Så han giver et meget konkret eksempel fra en af hans elever, der kommer og spørger ham til råds. Og for mig er det, det er virkelig god læsning. Jeg synes, der er noget meget autentisk i at læse de her konkret, altså hvad kan man sige, de her ægte eksempler, altså fra den rigtige verden. Så som sagt, så er foredraget fra 1946, så vi befinder os lige efter 2. verdenskrig, og Sartre har delvis været aktiv i modstandsbevægelsen. Og der kommer så en elev op til ham her i starten af 2. verdenskrig, fortæller Sartre og spørger ham. Spørger ham ind til råds, fordi han er i et dilemma. Og det drejer sig om, at hans bror er blevet dræbt i krigen, så han står over for det her dilemma. Skal han blive ved sin mor i Frankrig og tage sig af hende, eller skal han rejse til England og støtte modstandsbevægelsen for ligesom at føle, at han gør noget i verden og for sit land og for kan man sige, en eller anden grad at hævne sin bror, eller i hvert fald at ære ham. Og kort fortalt, så er Sartres svar ligesom, at der er ikke noget svar på det. Man må gøre det ene, og så bagefter må man forholde sig til, hvad man fik ud af at vælge det. Og det kan man godt forestille sig, synes jeg personligt, må være enormt angstprovokerende at stå i sådan en situation, når man snakker liv og død, og når man snakker 2. verdenskrig, at det kunne være enormt beroligende, hvis man bare kunne ringe til en eller anden, eller følge opskriften, slå op på side 400 et eller andet, og så finde ud af, når man er, der er mest, hvad kan man sige, der er mest velvære i at vælge den her vej. Men det Sartre peger på i det her eksempel, som han også siger til sin elev her, er, at der er ikke nogen opskrift. Du må gøre det ene, og så må du se, hvad der sker. Altså det er en del, det kan man sige, det er en del af det her ansvar som menneske. Det er en del af, som også kan være en byrde, men også en enorm frihed i mere sådan opløftet forstand ved at være menneske. Vi kan tage nogle valg. Og i mit personlige liv, så er det et eksempel, jeg tit har tænkt på. Og det er en længere snak. Men jeg synes, det er enormt interessant at få de her eksempler med, fordi der har stået nogle mand og har stået i det her konkrete dilemma på et tidspunkt. Og så kan man så spørge ind til, men er et svar som det her, det er ikke enormt pessimistisk. Altså det der er noget lort at få at vide, hvis man kommer hen og spørger,
en person, man har stor respekt for. Jeg står i den her situation, hvad synes du, jeg skal vælge? Og så man får helt tør tilbage. Jeg synes, du skal, du ved, bare gøre det ene. At det kan godt virke sådan en smule apatisk, eller sådan ligegladet. Eller, hvad kan man sige? Jo, at det kan virke sådan pessimistisk, og det er derfor, at eksistentialismen stadigvæk i dag får noget kritik for at være ret hård, og være ret, hvad kan man sige, være ret, altså det er stadig at være pessimistisk. Så spørgsmålet, som han kommer omkring til sidst her i foredraget, er ligesom om, er eksistentialisme optimistisk? Er det positivt, eller er det en pessimisme? Og mit forslag til hvordan man kan udlægge hans svar, det er, at man kan ligesom sige, at der er to ting at gøre med det her frihed, at vi kan i en eller anden grad gøre, hvad vi vil. Det ene, det er ligesom, hvad kan man sige, at det pessimistiske er ligesom, at det er fandme stenet, men for Sartre, så er der de her to lag, at det ene der er at konstatere, men sådan er det bare. Altså, det kunne da være rart, at vi kan nedlægge en eller anden, for Sartre, religiøs eller en eller anden dogmatisk tænkning, så vi ligesom kan lade, som om det ikke er sådan. Men det ændrer ikke på det faktum af at verden er fri, og vi som mennesker i en eller anden omfang er fri. Og man kan så sige, at det her mere sådan optimistiske element kommer ind i noget, som for Sartre betyder meget, som er engagementet i livet. Det skriver han om flere steder. Han skriver også om det i forhold til at være forfatter. At man ligesom bør engagere sig og udvikle ligesom på folks moral i en anden forstand, og faktisk gøre noget i verden, sætte nogle værdier. Så man kan sige, ja, det kan virke pessimistisk, hvis man i normativ forstand siger, at der er ikke nogen mening med tingene, så kan jeg gøre, hvad jeg vil? Ja, det kan du, men det er mere en konstatering, kan vi sige, i forlængelse af Sartre, at jeg kan faktisk hoppe ud af vinduet, jeg kan gå ned og gøre noget grumt over for en eller anden fremmed, der ikke har fortjent det, eller ikke har sådan nogen investeringer i noget dårligt på en måde. Men i den her frihed, så kommer der en enorm optimisme, peger Sartre på, og en decideret humanisme i, at det er det, der gør os til mennesker, at jeg kan tage et aktivt valg om at gøre det omvendte. Jeg kan tage noget ansvar, og jeg kan tage jeg kan ud fra den her frihed, fordi der ikke er noget, der binder mig. Der er ikke nogen Gud, der har bestemt, at jeg skal gøre det ene eller det andet. Og der er ikke nogen, hvad kan man sige, opskrift at følge. Så det betyder, at jeg har en frihed til at skabe min egen opskrift i en eller anden forstand. Og derudfra, så kan jeg engagere mig i livet. Og det kan skabe en lang række af meget sådan humanistiske bevægelser, man kan hjælpe hinanden og sådan noget. Så det er sådan en helt kort introduktion til hvad jeg læser Sartre, sådan mener er det vigtigste i den her udlægning og forsvar af eksistentialismen. Så ja, at det, hvis, hvad kan man sige, hvis man er ny i filosofi, så er det et spændende værk at starte med. Det er kun på små, altså i normale sider måske 30-40 sider, så det er ret let læst. Men jeg vil også råde en til lige at måske passe lidt på, fordi nogle af de her ting, som sagt, frihed og ansvar og sådan nogle ting, det kan man godt læse umiddelbart og tænke, men det forstår jeg godt, og så kan man måske ende et helt andet sted, end hvad Sartre selv har tænkt med det, fordi der faktisk er rigtig mange elementer i det. Så det er et godt sted at starte, også hvis man er ny i Sartre, så er det fint lige at få det på plads. Men man får nok med ud af at gå ind i nogle af hans sådan lidt tungere værker. For eksempel Væren og Intet, som vi også skal ind på senere. Men jeg tænkte, det var i hvert fald et godt sted lige at starte med Sartre her, så vi kan lige sådan opsummere ganske kort. For Sartre så er eksistentialismen ligesom, at mennesket er frit, at der er friheden ligesom både i verden og i mennesket, ligesom at det er sådan det grundlæggende element. Og med friheden så følger der et ansvar, og med det her ansvar så kommer der noget angst. Og skal vi forstå det pessimistisk? Nej, det er mere sådan en konstatering. Sådan er verden, og vi kan så, kan man sige, kapre den her frihed til at skabe gode ting og sætte værdier, som kan løfte og sådan engagere et aktivt liv ud fra nogle idealer, som vi så aftaler sammen.
Så det er sådan første skridt i Jean-Paul Sartre. Så tak fordi I har set med.